Jeg tager bare en stor. Jeg skal også bare en stor. Ja, hold nu kæft. Kom så. Dobbelt 19. Sorry, altså, det var ikke med vilje, vel? Hvad siger du? Hvad? Sagde du noget? Hvad? Hvad? Hey, din lille lort, hva'? Hey, kan jeg ikke bare give en omgang eller noget? Hvor er det? Din lille lort, hva'? Kan jeg ikke bare give en omgang eller noget? Jo. Det der. Fisse! Yes! Yes! Hvad så? Bliver der så noget af det? Erik! Eric. What can I get you, buddy? 3 øl, danske, ham her betaler. Hvad skal du have? Nej, ikke noget til mig. Jeg har faktisk... Jeg spurgte dig, hvad du skulle have. Ja. Ja, så bare giv mig en Kilkenny, tak. Det var satans. Hørte du det? Excellent choice. Kim, hvad hedder du? Pint. Hold nu bare kæft, Erik, for nogle gange lige bare her. Three Saris and a Kilkenny coming right up. How about some peanuts, pal? Nej, der skulle ikke nogen, der gider det lort. For fuck's sake. Går det godt, Erik? Fucking... Gæt selv. En dansk pige? Det er derfor stedet hedder Mettes. Så det var derfor, han tog over? Eps. Kælling dumpede ham selvfølgelig efter 2 år. Og nu sidder han i lort med den her underskudsforretning. Han er god nok, han fatter bare ikke en skid. Slap nu af, Erik! Fuck off! Nej, kvinder, var. Man kan ikke leve med dem, og man kan heller ikke leve uden. Lad os fisse! Fise!
smager godt i dag. Erik! Du siger ikke nej til en gratis bajer. Please, it's Eric. Ja, så en enkelt mere. Du har ikke været her før, vel? Fordi hans kæreste lige har dumpet ham. Vi er stadigvæk kærester. Ja, helt sikkert. Hun er en taber, Lars. Og en luder. Nej, hun er en sød pige. Hun har sgu da lige smidt derud, er hun så ikke en luder? Jeg er overhovedet ikke smidt ud, og hun er en sød pige. Ja, hun er en luder. En sød pige. Hun er en luder. En sød pige. En luder. En sød pige. En luder. En sød pige. En luder. Ja, det er Lars. Mus. Du er træt af, at jeg sender sms'er til dig hele tiden. Har du en kæreste? Ja. Er du glad for hende? Oh yes, der er ikke noget værd. Hvorfor siger du det? Mus, hør nu efter, hvad jeg siger. Jeg er ikke mere forelsket i dig, end du er i mig. Hvorfor siger du det? Den her kan du ikke slå. 5 år. Vi skal giftes til maj. Hun ser sgu da meget sød ud. Ja, det er hun sgu også. Jeg skal sgu også en hel del til at få sådan en som mig ned på knæ. Ja, det tror jeg på. Hun hedder Tina. Det fedeste det er, at hun elsker at gå med på værtshus. Jeg synes, de fleste andre tøser skulle ellers er for plat. Ja, du skulle sgu da møde hende. Ja, for fanden da. Hun er bare lige på toilettet lige nu. Hvor fanden blev hun egentlig af? Er hun faldet i søvn derude, eller hvad? Yes! Hvad sker der? Har lige skaffet en date til i aften. Mødes nede på Café Logo kl. 12. En milf mere, eller hvad? Jeps. God bless dating. Man skal bare sige, at man er far til deres unger. Og whoopty. Vupti. Så er der fisse. Fisse! Jamen, så snakkes vi bare ved i morgen. Jeg skal hente mine ting i morgen. Men ved du hvad, der laver jeg kraftedeme overrasker med blomster og hele svineriet, så kan hun kraftedeme ikke smide mig ud. Erik, vi skal have en omgang mere. Skal du lige se, hvordan jeg gjorde de 2 tabere? Du har sgu da skudt 3 piger. Hold nu kæft. Mus. Jeg tager den sidste om. Waiting yonder with my brother. Well, on the farm, we had the finest around. Kom så med herop, så skal jeg fandme vise dig, hvordan man banker de 2 tabere. Kom så! Skal du fandme se. Det der, den kan du ikke slå. Erik! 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 Kom så. Erik! Erik! Er du klar? My time has known and then won't
Erik! Erik! Hold nu kæft med den klokke! Erik. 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 Eric. It's Eric. How many times do I have to... For fuck's sake. Kim? Hvad fanden sker der?